Vi har ikke en kriminalitetskrise, vi har en sundhedskrise. Lad os stå sammen om at løse den. Der er kort bemærkning. Først er det fru Pernille Vermund. Tak. Ordføreren siger, at vi ikke har en kriminalitetskrise, og det er rigtigt, at kriminaliteten generelt er faldet i de her uger, fordi aktiviteten ude i samfundet er faldet. Mener ordføreren virkelig ikke, at når vi nu står i denne her helt ekstreme situation, som har betydet, at vi kommer til at kaste milliarder ud i samfundet, at det faktisk kræver en ekstra stram hånd om de milliarder, og hvis man forbryder sig mod loven, at det så også skal straffes hårdere? Jeg mener sagtens, at man skal tage ansvar også i den situation, at man netop kaster mange milliarder ud i samfundet, og hvordan passer man på dem? En af mine hovedpointer med det indlæg, som jeg lige holdt, det var jo, at hvis man nu havde vist et mere udstrakt hensyn til hinanden, hvis man nu havde ønsket at satse på det, som var det relevante, og satse på lovkvaliteten, så kunne man jo nok godt have fundet hinanden i et væg-til-væg-aftale omkring de her emner. Men fru Pernille Vermund kunne jo ikke, som I så ofte før, ikke afstå fristelsen fra at få det hele til at handle om udlændingepolitik, fordi det er det, det handler om, når fru Pernille Vermund vågner om morgenen, og når fru Pernille Vermund går i seng om aften, og jeg synes bare, at det her skulle handle om den sundhedskrise, vi står om, og ikke om Nye Borgerliges partiprogram. Det ville jo være virkelig, virkelig mærkeligt, hvis ikke vi brugte de, hvad skal man sige, øjne, som vi i øvrigt ser på samfundet med i denne her situation. Det eneste, der er virkelig, virkelig mærkeligt, det er, at Nye Borgerlige og fru Pernille Vermund, de bruger den situation, der er opstået til at få egen i forvejen vedtaget politik sned ind i hastelovgivning for at stemme for det, som vi alle sammen er enige om. Og det, som er virkelig, virkelig overraskende, det er, at fru Pernille Vermund der står og indrømmer det fra Folketinget.